Det er snart ved at være mange år siden. Jeg startede min virksomhed. Det var i 2012, men jeg var så heldig, at jeg kunne have mit arbejde ved siden af ved Bestseller. Og jeg var sgu bange for at springe ud som freelance. Så der gik egentlig ret mange år, før at det skete for mig. Jeg havde sgu nøjeren over, dengang jeg skulle sige mit faste job op, hvor jeg fik den faste løn til at blive freelance-fotograf. Der gik mange år, og jeg gik og tænkte over det og snakkede med en masse andre af mine fotografvenner, som der var freelance i forvejen, og de sagde til mig, at det skulle nok gå. Og for snart 4 år siden, der tog jeg springet, og det har kun været godt lige siden, næsten. Den her video, den er til dem, som der går og overvejer at blive freelance og hoppe ud i det her helt alene liv. Hvis du ikke har nogle kollegaer, du kan lave et collab med. Jeg er helt alene i min virksomhed og har mit kontor helt alene og sidder i bilen for det meste alene. Der må man sige, at det er godt at have noget podcast, man kan høre, når man skal til Odense eller København. På min gamle arbejdsplads ved Bestseller, der var jeg kendt for, at jeg ikke var så god til at svare på mails og sådan noget, og det er nok en af de eneste minuser, jeg har. Det er, at man skal virkelig bruge meget tid på at skrive frem og tilbage til kunder. Jeg er begyndt at lære det, at man skal sætte tid af til det. Men der er jo det der med, når du er ude og skyde 2 dage, og du kommer hjem, og du har billeder, der skal redigeres, og du har mails, der skal svares på, og det kan nogle gange blive kl. 12 et stykke om natten, hvor du egentlig svarer tilbage, eller sender billederne til kunderne. Jeg har været ved Bestseller i 7 år, og jeg tænkte, at det var på tide, at jeg skulle prøve at springe over til at være freelance. Det var mega nøjeren, fordi at for det første så havde du ikke tjent nogen penge, fordi du havde det faste arbejde. Du havde måske 1 eller 2 lønninger fra det tidligere arbejde. Så jeg begyndte jo at skrive en masse mails, skrive rundt til folk, skrive på Instagram. Men man kan så sige, at jeg måske var lidt heldig, fordi at jeg startede min virksomhed for 12 år siden, og jeg havde også brugt Instagram sådan rimelig hardcore, så folk derude, de vidste godt, hvem jeg var. Der vil jo altid være de faste kunder og de nye kunder. Og det er altid godt at holde fast i, hvis du kan holde fast i alle dine kunder, så er det jo pissegodt, men så kommer der selvfølgelig også et tidspunkt, hvor du ikke kan klare det mere, fordi der simpelthen ikke er nok timer i døgnet. Så derfor er det også rigtig godt at have nogle kollegaer, nogle andre freelance-fotografer, hvor du kan give nogle jobs til, eller hvis du har en dårlig periode, og de har en god periode, så at du får jobs fra dem af. Så det er ret vigtigt, at selvom man er alene som freelance, at man ser alle de andre som kollegaer. En uge for mig kan se sådan her ud. Mandag, der er jeg ude og skyde billeder. Mandag aften, der skal jeg sende billederne til kunden, så de kan udvælge. Tirsdag, der har jeg så et videoredigeringsjob derhjemme fra et tidligere job ugen før. Onsdag, der får jeg så billederne tilbage for den skydning, jeg skød mandag. Dem skal så redigeres og gøre klar til fredag. Torsdag kan være en dag, hvor jeg får samlet op på mailsene, jeg får skrevet tilbage, jeg får måske skrevet til nye kunder. Typisk har jeg 3 skydedage, hvor jeg er ude af huset. Så hvis jeg tager afsted fredag igen, så skal jeg selvfølgelig fredag aften også sende billederne, så kunden har dem mandag morgen. Så det er jo sådan rimelig til højre og venstre, og det kan jo være jobs i Aarhus, det kan være jobs i København, Odense, alle mulige steder. Og en af de ting, som der også er sådan lidt, det er, at du kan få en option. Og så skriver du selvfølgelig i kalenderen, at jeg kan godt skyde den dag. Og så dagen før du egentlig skal skyde, så finder du faktisk først ud af, hvor kunden har tænkt sig, at vi skal skyde de her billeder henne. Og det er jo sådan med freelance-livet, det er, at du ved aldrig, hvor din arbejdsplads den ender henne. Når man fastslår sig
som fotograf, som jeg gør. Jeg skyder kun modefotografi. Jeg laver ikke bryllupper eller børneportrætter eller alt muligt andet. Så kommer der simpelthen de her døde perioder på et år, hvor altså min periode det er januar og februar, og så er det heldigvis sommerferieperioden. Men det er jo så der, jeg begynder at tvivle. Er det det rigtige, man har gjort? Ikke? Fordi en periode kan godt vare 1,5 måned. Og 1,5 måned, hvor du ikke tjener nogen penge, det er satme med lang tid. Så derfor er det vigtigt, at du hele tiden har penge sat til side. Altså mine perioder, de ramler ind i, når der er modemesse i København og Paris og alle andre steder i verden. Fordi så har vi ligesom skudt alt det materiale, der skal vises på de her messer her. Og det bruger kunderne typisk en måned eller 1,5 til at forberede. Så derfor skyder de ikke billeder i den periode. Så ergo, så har jeg ikke noget at lave. Zoo Club har været en kunde i et års tid, og de er faktisk ikke særlig meget ældre end det. Og jeg har været fast fotograf. De har booket mig, og jeg har hjulpet dem med at lave et take på, hvordan deres Instagram skal være og deres hjemmeside. Jeg har stået for billederne, og det er nogle herlige fyre. De laver jakkesæt, og det er simpelthen de clips, I ser, det er fra et job, jeg har haft med dem. Regnskaber, det er jo ikke særlig meget inden for fotografiafdelingen, og jeg er fandme ikke særlig god til det. Så derfor er det ret vigtigt, for mig i hvert fald, at have en god revisor. Og min revisor, hun ordner alt for mig. Det eneste, jeg skal, det er selvfølgelig at sende fakturer ud. Og det er for mig personligt pissefedt, at man kan have det, fordi så kan man koncentrere sig om det, man selv synes, at man er god til, video og billeder og alt andet. Der er selvfølgelig det med, at rigtig mange, der hopper ud som freelance-fotograf, det har så været ens hobby i mange år, og lige pludselig bliver det ens arbejde. Så det der med, at man er professionel på arbejdet, og når du er ude og tage billeder sammen med vennerne, eller laver nogle små opgaver, eller med vennerne, så er det jo egentlig ikke arbejde. Så det der med, at man får jongleret lidt med, at hvornår er man på arbejde eller ej. Jeg ved godt, det godt kan lyde lidt indviklet, men for mig er det egentlig meget simpelt. Fordi at hvis jeg går på arbejde en dag og tænker, nu gør jeg det kun for pengenes skyld, så stopper jeg med det samme. Fordi det her, det skal være sjovt hele vejen. Og det er min hobby, jeg tjener mine penge på. Selvfølgelig er der mange, der tænker, jeg vil gerne starte som freelance fotograf. Instagram, Facebook og alle andre medier, de er algoritmen, jeg kan ikke udtale det, er jo helt fucked lige nu. Og det var lidt nemmere for 7 år siden, fordi der kunne man sådan ligesom målret og alle de her ting her. Men jeg vil sige, det eneste, der fungerer for mig, det er faktisk at være rimelig hardcore på Instagram. Faktisk poste billedet næsten hver dag. Og der er nogen, der siger, shit mand, du er god til det. Ja, men hvis jeg ikke gjorde det, så vil jeg blive glemt. Og det er bare vigtigt, at hver eneste gang kunderne de går ind på Instagram, at en af mine billeder dukker op. Og så er der nogen, der tænker, jamen er det ikke fint nok med en hjemmeside? Jo, men hvis folk ikke kender dit navn, så vil de heller ikke kunne finde jeres hjemmesider. Så jeg tænker sådan, at når de tænker fotograf, så skal de tænke, lige efter skal de tænke Pau Friis, eller Thomas Skov, eller Rasmus Weng, eller du ved, alle de her navne her. Og der bliver man nødt til bare at være synligt. Og det er selvfølgelig ikke helt billigt at være freelance-fotograf. Altså i min task, der har jeg mit Go-to-kamera, altså det jeg arbejder fast på. Så har jeg et backup-kamera, hvis nu at det går, det kamera jeg skyder med. Og så har jeg en Mac-computer, som jeg egentlig kun bruger til, at kunderne kan se billederne, når jeg skyder. Der kan man godt vælge andre muligheder, men i det program Capture One, jeg skyder i, det fungerer bare bedst med MacBook. Og så har jeg jo det med, at jeg skyder analog, så jeg har jo altid også et mellemformat kamera med, og så har jeg et 35 mm kamera med.
Og hvis kunden også skal have lavet video, så skal jeg også have noget lyd med. Altså, det er en ordentlig task, du skal have med, fordi du skal være forberedt på, at kunden lige pludselig siger, hey, kan du ikke lige lave noget video, hvis du selvfølgelig kan. Hey, kan du ikke lige skyde nogle analoge billeder, så skal du også lige være klar på det. Fordi at det er fandme ærgerligt at misse en ekstra hyre. Så for mig er det vigtigt, at jeg kan lave det hele, når jeg tager ud. Hvis jeg har nogle kommentarer eller nogle spørgsmål, det kan være teknisk, det kan være om alt muligt, så skal jeg nok prøve så vidt muligt at svare så godt jeg kan. Det har været simpelthen det bedste valg for mig nogensinde, altså at være sin egen chef og arbejde med det, man kan lide. Altså, så kan man jo ikke drømme mere.